Hold kæft noget bøvl. Godmorgen. Jeg har fødselsdag. Hej mor. Hej. Jeg har fødselsdag. Tillykke med fødselsdagen. Tak. Vi ses. Vi ses. Jeg er lige vågnet. Klokken den er lidt i 7. I dag har jeg fødselsdag. Hurra, hurra. Og jeg bliver 35 år. Ja. Lige nu er jeg hjemme med mine forældre, fordi jeg var i Aarhus i går og var besøg Jesper Nødes bog. Og i dag skal jeg til Skanderborg og ud og filme noget med TV2 og Santander. Og lave noget fis med til Håndbolds Final Four i marts. Ja. Og jeg tager dig med. Det her er en fødselsdagsvideofilm. Den bliver god. Indtil videre så har jeg fået en banan, fødselsdagsgave, og to fiskeoliepiller, og en ginsengpille, og en kop kaffe. Nice. Hej! Det er min far, der skulle Barbie. Nu kører jeg til Skanderborg. Ja, det er jo ikke særlig spændende, men det gør. Okay, og så der. Nu er jeg i Skanderborg. Jeg skal være dommer i Mini Final Four herinde. Man kan ikke rigtig... Jo, det kan man godt. Så kan man se det? Det er Skanderborg Fældet. Ja, ja. Det bliver meget godt. Så Skanderborg Fældet er jo et fantastisk stort sted. Multihal. Der er rådhus, politi, mødelokaler, restaurant. Sådan. Jeg har stadig fødselsdag, så kan I bare lige tænke lidt over det. De står allerede og er klar, men jeg er sådan lidt en diva. Jeg venter lidt med at komme derned. Det er først klokken 10, jeg skal være her. Der er en halv time til. Psst. Nu, det her halvgulv, det er forfærdeligt, vil jeg bare lige sige. Så. Ja, det ved jeg ikke rigtig, hvad de har tænkt sig med det. Jeg kan ikke se noget overhovedet på grund af det her gulv. Men, vi vil filme noget intro, noget hygge. Jeg er nervøs. Det er jo håndboldspillere. De er stærkere end mig. Fire spillere er... startet Mini Santander Final Four. Aarhus, Skanderborg, Aalborg og BSV. Det er strike, mine damer her. Kæmper om titlen, men hvem bliver i virkeligheden Danmarks næste pokalmester? Du er så dum. Det finder du ud af i weekenden den 16. og 17. marts, når der er Santander Cup Final Four direkte fra boksen i Herning på TV2 og TV2 Sport. Nu har vi lige gennemført Mini Santander Final Four. Henrik Møllegaard, han har tabt Mini Final Four, Santander. Det er noget råd, så nu skal han skyde sig røven af de andre. Nu ser vi, hvordan det går. Jeg skal tage den. Nu er det YouTuber. Ja. Ja, det kan jeg. Det er faktisk lidt... Lad os se, hvordan det er. Ja. Det ved jeg godt ikke. Hej, jeg hedder Johan. Nej, det er for kedeligt. Ja, okay. Skal være mere vild. Okay. Mere vild sådan. Ja, altså, okay. Har du ikke set YouTube-videoer? Nej, ikke så meget. Så gør det. Har du set meget? Nej, det er sådan noget... I ser ikke YouTube-videoer. Okay. Okay. Det er mest sådan noget Play-Doh og... Ja. Hæ? Jeg ser jo mest børnevideo. Thomas Tog, ikke? Unboxing. Hvad ser du? Det er meget Baby Shark. Ja. Øj, hvor har jeg set Baby Shark. Hvad fanden er Baby Shark? Så vis mig lige, hvordan en Baby Shark-video er. Nej, det vil jeg faktisk gerne. Nej, altså jeg kan jo sange det hele. Det. Nej, det skal jeg ikke. Det er jo det, YouTube trods alt kan. Det er det, det kan. Jeg holder det nu. Ja, det må du mig. Prøv at se, Jens. Ja. Du er flot menneske, jo. Så kan I jo sige, hvad I hedder på Instagram. Det sidder faktisk meget godt hernede. Det gør alle ungerne, så gør de sådan. Jeg ved ikke, hvad husk at følge mig på Instagram, og så siger man, hvad man hedder på Instagram. Hvad hedder du på Instagram? Fred. _JF.
Ja, og så følger ham på Instagram. Ja. Og så nogle gange sker sygt meget spændende ting derinde. Og så siger folk ski eller brr. Har I set det? Nej. Det har ikke set. Den skal vi lige træne. Ski. Det er det der med rapperne også. Jamen, jeg slet ikke så street. Okay. Brr. Ja, mand, sådan. Så er vi klar til followers. Nu kommer det. Nu kommer followersne. Så bliver du også influencer. Ikke? Så er det dig, der får t-shirts og cremer. Og så, ja, du bliver glad for det. Jamen, jeg glæder mig allerede. Det er fedt, ikke? Jeg glæder mig næsten mere til Final Four. Hvem tror jeg vinder? Helt ærligt. Jeg tror, Skanderborg favoritter. Ja. Det er sgu da vigtigt. Det er på grund af det gulv her. Ja. Det er det eneste her. Ej, der bliver snakket meget om, at det er også der favoritter, men det dur simpelthen ikke. Det, Og det jinxer det. Ja, fuldstændig. Så er vi færdige i Skanderhakkeren. Jeg løb lige tør for kreditkort, eller hvad, SD-kort derinde. Men så spiste vi frokost bagefter og hyggede os lidt. Og nu er jeg kørt til Give igen. Og så skal jeg lige hjem til de gamle. Se om der er noget fedt. Det er perfekt. Hold kæft, det er godt vejr. Det fatter jeg ikke en skid af. Jeg har været fuldstændig forfærdelig. Nå, det er fordi det kun er i år, det gælder. Så det begrænser hvor meget lort, jeg kan nå at lave fra januar til den 27. februar. Åbenbart ikke noget. Så tak for det gode vejr. Ej. Okay. Hej. Hej, Ditte. Hej. Jeg har fødselsdag. Tillykke med fødselsdag. Hurra! Bærer du boller? Jeg bærer fødselsdag. Ej. Wow. Og nu dukkede den. Pis. Sådan der. Hvor er mor og far? Far er oppe og hente mor. Ja. Har du været på spa siden sidst? Ja, mig? Ja. Jeg har været i Atlantia spa. Nå, ja, det er rigtigt. Jeg vil gerne igen. Hvad er der bare? Nej, jeg har fået klippet skæg. Jeg ved ikke rigtig, om den overlæbe der, om den er for meget fremme. Det er for at få en lidt fyldig overlæbe. Jamen, det skal jeg jo ikke have. Så fyldig. Ja, det er så godt. Ja. Spændende. Det er lige det, du drømte om. Må jeg få en øl? Nej, jeg har ikke noget af. Hold da kæft! Jeg sætter mig ud på balkongen og venter. Balkongen, ja. Ikke? Du kan bare komme ud med den. Super fedt. Så nu kører vi lige familiefrokost. Så skal jeg fucking til København, og det gider jeg ikke. Det skal jeg. Så kom mor og far hjem. Hej far. Hej Dan. Tillykke med din søn. Tillykke med de 53. Du siger det ikke. Det er så fint. Jeg er med at sige det. Ja, så dejligt. Det er ikke 53. Mor? Mor? Hey mor? Hvad med, at du gik ud og vaskede dine fingre? Efter alle de børn, du har rørt ved? Ja, det har rørt rigtig mange børn. Morgen er lærer. Det fatter ikke, at det er solskin. Nej, men der må være andre, der er fødselsdag i dag. Fødselsdag! Så har jeg spist frokost i Give sammen med de gamle. Og nu skal jeg til København. Hvis jeg skal være helt ærlig, så gider jeg fucking ikke til København. For nu var jeg lige i gang med at hygge mig med min mor og far og min lillesøster og holde fødselsdag. Og nu må jeg ikke filme, når jeg kører jo, medmindre man har fødselsdag. Fucking fedt at tanke. Det er noget af det, der er mega træls. Det er, når man skal tanke hele tiden. Alt det her motorvejskørsel. Kedeligt. Men så kan jeg lige tjekke mine sms'er, om jeg har fået fødselsdagsbeskeder. Hvad så? Jeg har fødselsdag! Jeg er ligeglad, at det koster stadig penge, mand. For min svin. Jeg har været i Jylland noget, der minder om over 2 uger. 14 dage, lidt mere. Kommer hjem og fuldstændig glemt, hvordan jeg har efterladt det her sted. Men den er i hvert fald død. Den her, den hænger. Rimelig meget med. Der skal ryddes op og gøres rent. Det er klart. Jeg har lige fået 2 gule penge. Men ellers er det faktisk fint her. Så det var det. Det var den fødselsdag. 35 år gammel. 3 timer i Skanderborg. 1 time i bil frem og tilbage. 3 timer i bil til København. Jesus Christ. Og nu er jeg alene hjemme. Super. Så kan jeg rydde op. Ja. Tak fordi I så med. Husk at følge mig på Instagram, hvis I vil se noget. Grineren en gang imellem. Eller noget deprimerende. Det er lige for. Jeg var her i 20 minutter, og jeg savner Jylland.